Velkommen til. I dag skal vi prøve tilfældig guldskin challenge. Jeg har låst op for alle ballpøls og taget 6 guldstyles og givet en tilfældig våbenfarve til hver. Hvis vi får Nisha, må vi kun bruge grå våben. Hope er grøn våben. Oscar er blå våben. Alevia er lilla våben. Monty er guldvåben. Og hvis vi får Peter Griffin, må vi kun bruge mythic våben. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge koden til items om 1000 tak til alle, der bruger den. Kunne du selv tænke dig din helt eget koden til guldpakke, så ind på koden.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Så det første skin i fordel til hende her, hvad laver jeg? Så det vil sige, at vi kun bruge lilla våben. Så vi starter altså hårdt ud, må man sige. Fordi lilla våben, de er altså ikke så super nemme at finde. Og jeg ved ikke, bussen er deroppe, og jeg kigger ned, kan jeg ikke se bussen. Okay, det er spændende, men altså, hvor skal vi lande henne? Kunne måske tage ned til... Lad os se engang. Og lad os prøve at tage til Hazy, fordi der er de der droner nede, kan jeg se. Så lad os bare hoppe og... fulgt den med. Så det sværeste, det bliver helt klart at få et lille våben, inden der er andre, der ser mig, fordi jeg kan jo ikke fight andre, og vi er bestemt ikke alene, hvilket ikke er så godt. Der er sådan været 3-4 andre med, mindst. Jeg tror, der er endnu flere. Der er nogen, der lander i det her hus her. Det ser ikke sådan ud. Så går vi i det, og så kommer så et lille våben. Er der en inde ved siden af? Den er grå. Grøn. Nej, der vil kloste os. Den løber derude. Yep. Den der kommer herinde nu. Vi bliver nødt til at tage den her vej. Også ind der. Det må være. Okay, det var et lille våben. Det var ikke så langt, vi kom. Okay, denne gang har vi fået håb. Det er altså grønne våben, vi kun må bruge. Så det bliver altså noget nemmere at finde. Så vi prøver altså at lande hernede ved de her tennisbaner her. Og så skal vi ellers bare få nogle grønne våben, hvilket jeg tænker bliver ret nemt. Men jeg er ikke alene. Jeg kan se, der er 2 andre. Der er 3, ser det ud til. Så det er bare virkelig løg med grønne våben. Der er faktisk ikke noget her. Kom så til os, please. Okay, nice nok. Har vi ikke fået et grønt våben der, så havde vi været på den i hvert fald. Så lige få poppet det shield her, fordi vi ved aldrig, om der kommer nogen og pusher. Så indtil videre har vi en enforcer her. Ikke det bedste med den. Trods alt våben. Er der så herovre? Sådan en shotgun. Det fik vi ikke. Der var en SMG, men den kan vi ikke tage. Og grå shotgun. Den der kan vi heller ikke tage. Kan vi få nogle våben? Kloster skal vi godt tage, fordi altså, det er et slags våben. Man kan gøre skade med dem. Og shotgun. Der var det faktisk. Så okay, loot indtil videre. Altså, en shotgun og en forser er. Selvom hvis vi kunne finde en striker er, eller en funder SMG, det kunne være endnu bedre. Og kan markere lige, når man slår med den her pickaxe her, så kommer der sådan en smile eller ansigt, som vi kan se. Hun har fodtrinen tæt på. Hun er lige heromme. Det var bare lige et enkelt skud. Og du har mange grønne våben. Jeg tror faktisk, vi tager de nemmeste sager, i stedet for den enforcer, vi havde. Der ligger også grønne våben hernede, og du må skyde det op. Der er ikke noget bedre. Nej, så skal vi bare herop til. Kan der lige stoppe en bounty engang? Der er en, der løber herinde. Ej, den er blå. Øv. Og så skal den ellers rigtig god. Kom her. Der er du. Ej, kom så. Jeg kommer ind til dig. Om du vil det eller ej. Og du har en striker. Okay, lækker nok. Så har vi faktisk de, hvor jeg gerne vil have. Så det er bare at finde flere kloster, så den der krone kan vi også lige snuppe. Og det er nok også en meget god idé lige at få. Jeg popper der big shield her, så vi får fuld liv. Så kan jeg prøve at se, om der er en flopper eller shieldfisk her. Der var begge dele. Så jeg tror faktisk, vi kan droppe alt det, vi har. Så vi har lidt af hvert healing med. Så det er ellers bare i bilen her. Så forfatter den som til en guldbil. Og det passer perfekt. Og hvor skal vi så tage henad? Det er næste spørgsmål. Måske Grand Glacier, fordi der er altså stadig medalje ude. Og der er faktisk også en ved Wakeless. Det kunne altså være ret god at hente. Især når vi kun må bruge af grønvåben. Så alt det healing, vi kan få, det kommer til at hjælpe os rigtig meget. Der har været fight derinde. Jeg kan altså ikke lade være, så lad os lige fight her. Ja, du der. Ramt. Ej. Ej, jeg er lidt derned. Ramt igen. Jep, det er min. Jeg ikke havde det der. Kom så. 24 hvid. Yes, vi fik dig. Det var tæt på galt, men det gjorde det heldigvis ikke. Så popper vi lige den her shieldfisk her. Vi kunne faktisk godt bruge noget mere healing. Så hvis vi kunne finde noget shield eller sådan noget. Lad os tage bilen igen, og så jeg kommer hen. Der er faktisk minis der. Så dem snupper vi. Ja, lad os komme hen til Grand Glacier og Redness, som vi snakkede om. Og er medaljerne så taget? Nope, det er de ikke engang. Okay, det er sygt nok, at de bare får lov til at lægge sådan. Så vi skal godt nok en lille smut tur i stormen, men det er altså fint nok. Vi har altså en flopper, og den flopper, den giver altså 40 liv. Zonen den tigger for et par sekund, så vi kan faktisk være herude i 40 sekunder, uden vi egentlig mister liv. Og der er dødbossen, kunne jeg se, så det passer perfekt. Vi skal ikke engang fight ham eller noget. Vi kører til døren, må man sige. Kom ud her. Håber, vi er gerne med. Døde du så heroppe, eller var det udenfor? Det var lige der, du døde. Og i super. Er dit mythic våben, det kan vi ikke tage. Havde vi haft Peter Griffin, så kunne vi godt have taget det. Men vaulten, den kommer ikke til at tage, så vi skal bare afsted igen. Lad os se, Reckless, den er heller ikke taget, så der skal bare over med det samme. Bytter lige sted, så kan vi spise den her fisk her. Så har vi næsten fuld liv. Er der en, der lige har taget den her medalje der med den? Altså, så kommer vi til at fight med zonen. Det er helt sikkert. Lad os lige poppe lidt flugtbær, så vi kan flyve derover. Kan jeg starte den med? Greb dem ikke så meget.
Han får 71. Okay så. Ej, du cracked. Vi fik dig. Okay, sindssygt nok. Der er altså lige to ekstra medaljer her. Hvad skal... Okay, du har tre medkits. Det er meget lækkert. Og den her kan vi ikke tage med den. Vi kan tage din grappler. Okay, sindssygt fight det alligevel. Jeg må heller lige få et par medkits med det samme. Selvom zonen den er ret tæt på. Og så er det ellers bare ned igen. Der er et til medkit. Så udmærket start med. Her grøn våben. Og alle andre, vi kommer til at fight, de kommer altså til at have et langt bedre våben end det, vi har. Så jo længere vi kommer, jo sværere bliver det. Og lige nu, der har vi altså tre medaljer. Vi kan prøve at tage sådan et radiotower, sådan, så vi kan se de næste zoner. Så lad os prøve at køre hen til sådan et. Og hvis vi møder nogen på vejen, så fighter vi dem. Hvis vi mangler 30 shields, så vi skal lige have poppet noget. Jeg flog mig på et tidspunkt, og der er faktisk en medalje helt dernede ved Fencing. Og så fristen at tage dernede først, og så hen til det der tårn der. Vi vil altså ret tæt på medaljen, så jeg tror altså, vi gør det i stedet for. Så hvis de hopper af her, så de får poppet den der. Og så tager vi Flowberry for de sidste 15 shield. Så er vi bare klar til at fight. Ind op på taget der. Så er meget tæt på. Vi er to, der fighter deroppe. Så er der en her. Og så... Okay, nice. Tog altså dig ud. Der er tre floppers, dem tager vi. Jeg ved ikke, hvad det der er, men vi tager det. Det var en challenge, skulle jeg se. Der er en til person derovre. Jeg bliver der. Og så... Du ramte for 120. Du er monster snit. Ej, jeg missede. Okay, nice. Det var endnu et kæld. Jeg er stadig i gang deroppe. Jeg kan lige prøve at slå ned sådan her. Der var ikke flere derop. Og så tager en dernede. Hvad med dig? Au. Det blev lidt akavet der. Vi får poppet noget flowberry. Vi fik dog ham for 106 eller sådan noget. Cracket. Au. Og noget mere flowberry. Vi går stadig rundt på toppen, kan jeg høre. Og den anden medalje kommer også tæt på. Prøv at slå det ned. Den ramte meget godt. Cracket. Ham for 77. Og lige snipet. Vi har jo sindssygt ondt det der. Lige for at spise en flopper. For at poppe det sidste flowberry, fordi der er vi brug for. Alt healing tæller. Og storm kommer også, kan jeg se, så jeg tror jeg bare, vi tager grappleren, og så er vi dem, der er taget afsted. Så må vi altså fight dem senere. Det bliver vi nødt til. Lad os lige få poppet det her pixel her, så vi får fuld liv. Og så er vi dem, der er taget videre igen, fordi vi må altså ikke tage fight derude storm, det er helt sikkert. Lad os se, er tårnet taget? Det er det ikke engang taget. Lad os lige få taget det, så vi kan se, at solen er til sidst i spillet. Og altså lige der. Du skulle godt nok ikke have særlig mange skud. Tager vi keykortet. Kan man egentlig kaste det? Og det kan man ikke. Så skal vi bare op med det. Så skal det altså bare ind, hvor det plejer. Og så kan vi se de næste zoner. Og vi har faktisk næste zone. Den er altså her, hvor vi er. Så tager vi bixelet med. Måske prøve at tage hen til byen, der er herovre. Og se, om vi kan få nogle flere bixels. Så køber vi to stykker. Så har vi altså tre i alt nu. Og der er en med medalje, der sådan er heroppe ved. Og så er der en, der er stadig ude i stormen. En, der skyder herovre. Og kan det bare læses. Han får 48. Yeet. Har med shotgun. Han får 71. Du er meget stilt. Ej, what? Det ligner seriøst, jeg ramte i foden, men det gør jeg åbenbart ikke. Men alle dine våben, dem kan vi ikke tage. Så vi skal bare tilbage igen. Han får 100. Du bygger bare opad. Så bare videre. Nej. Jeg tager ned på, at der kun er tre tilbage alt. Så det vil sige, at der er to andre. Den rammer rimelig godt deroppe. Au. Ramt. Vi får lavet noget mere plads. Så popper vi et pixel, fordi vi skal altså ikke dø nu. Vi skal så meget vente at spille her. Så jeg tror også bare, vi tager ind mod næste zone. Vi kan heldigvis se, hvor de er henne, så det er virkelig fedt, at vi fik taget det der tårn der. Så håber jeg bare, at de andre de kommer til at fight, sådan så vi kan third party dem. Men indtil da, der kan vi lige få farmet noget mere træ, fordi det mangler vi faktisk. Lad være med at følge efter mig. Det kan jeg ikke så godt lide. Specielt ikke med en sniper, fordi... Altså et skud i hovedet, og så er jeg færdig. Så jeg prøver bare at komme. Jeg er totalt modsat end dem. Selvom zonen den er altså... Ja, det er over den næste. Der er faktisk en dame her. Det er sindssygt nok. Så kan vi lige søge den, fordi så får vi XP. Man kan jo slå den fem gange med den. Så hvorfor ikke bare få XP? Så har vi en masse af mats her. Faktisk også klosters, vi også skal kaste. Så lad os lige se, om vi kan bruge dem. Og grib! Ham for 60. Tak, grappleren igen. Så vil dem, der tager videre hen til næste zone. Og hende den ene der, hun vil altså sindssygt gerne fight mig. Men jeg er også den af de sidste, der tilbage, der har flest medaljer. Så det kan jeg godt forstå. Altså over ved stenene derovre. Lad os komme ind til næste zone. Sætter mig herved. Og det er perfekt, fordi næste zone igen, den går altså den der vej der. Hvor heller lige får poppet et pixel, fordi jeg ved ikke, om vi får tid til det senere. Og spise en flopper. Så er vi altså bare klar til at vente spille nu. Vi fighter derop. Der er en, der er sindssygt snit. For 24. Jeg vil helst godt skyde den anden, fordi det er så bedre at gøre. Men så begge to bliver ramt. Så det er rigtig godt, at de fighter deroppe. Giver den bare gas. Tager vi herop. Vi er klar til næste zone. Vi skyder ned nu. Yep. Så kan du tage ned og fight din ven dernede. Jeg er sikker på, hun sætter pris på. Zup. Vi skal bare herover. Den anden spiller. Det var meget akavet, fordi jeg sad fast der.
Oh, fik dig. Det er sindssygt. Så tager vi medaljen. Så kun en person tilbage nu. Ramt. Oh, vi skal bare have high ground. Kom tilbage. Cracket. Så vinder vi. Okay, sindssygt nok. Det gik meget bedre end forventet. Og især med grønvåben. Og dog heldig med lilla våben. Det var altså tilfældig guldstyle talent. Så hvis du kunne tænke dig at se flere af denne slags videoer, så husk at give videoen et kæmpe stor like. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.